Hej og velkommen tilbage. Jeg tror ved en fejl, jeg fik sagt før, at det var Vestjysk Bank, vi skulle have nu, men der er byttet om, således at det faktisk er Sparkassen Sjælland Fyn, vi har fornøjelsen af nu, og det er Lars Bolding, som vil tage os igennem en intro til banken, og så komme lidt ind på nogle af de her ting med polstring og nedskrivning og lignende. Men med det så vil jeg overlade ordet til dig, Lars. Værsgo. Mange tak. Jamen lad os tage side 2 med det samme så. Bare en, det er en kort intro til os. Jeg vil ikke gå igennem den slavisk, men bare lige ret opmærksomheden på nede på i den kasse ned til venstre nederst, hvor og kigge på udlånet og sammenligne med totalkredit og DLR. Altså 12 milliarder udlån, 35 milliarder i totalkredit og knap 13 milliarder i DLR. Altså, vi har en politik i sparekassen, og vi siger, at vi tager så meget over i realkreditten som muligt. Det mener vi er bedst rådgivning, og derfor ligger vi relativt højt på realkreditten. Og den anden, jeg lige ret jeg er opmærksomhed på, det er vores indlån. Vi har over 20 milliarder indlån, det vil sige, at vi har et ret stort indlånsoverskud. Vi har en likviditetsportefølje på 12 milliarder, og det er noget af det, der kommer os til gode, hvad skal man sige, her nu, hvor vi kan begynde at prise indlån og tjene penge på det igen. Men når vi kigger på robusthed, så kigger vi på tre elementer. Vi kigger på indtjeningsevne, vi kigger på kapital, og vi kigger på kundernes bonitet. Så hvis vi hopper en side frem, så kan vi se vores en oversigt over vores bæresindtjening de sidste 12 kvartaler. Vi har arbejdet meget med at øge rentabiliteten, og det vil sige, at vores bæresindtjening er faktisk givet ret kraftigt. Det kommer lige ind på lidt senere. Seneste kvartal er steget 23% i forhold til samme kvartal sidste år. Hvis man tager og slår ned tre steder og kigger på netto-renteindtægterne, den øverste linje, jamen så har vi en stærk forventning om, at den stiger rigtig pænt, både i fjerde kvartal, men også i 23-24, selvfølgelig som en konsekvens af rentestigningerne. Det ser ud som om, at man kan øge hæve udlånsrenten, og det ser også ud som om, at der er en eller anden, hvad skal man sige, at konkurrencen på indlån, det er mest på opsparingsprodukterne. Når vi kigger på tredje linje, gebyr- og provisionsindtægter, det er den, vi ser som det mest, hvad skal man sige, der er mest usikkerhed om. Vi har prøvet at kigge på den, og cirka mellem 83 og 84% af vores gebyrer og provisionsindtægter, de er ret stabile, og der er en 2-3% stigning i den til næste år. Det vil så sige, at der er 16-17% af den post, som er usikkerhed om, og det er den, der er specielt rettet sig mod boligmarkedet, deres konverteringer, og dem er vi meget usikre på. Den tredje, som er interessant, synes vi, det er udgifter til personale og administration. Det er den tredje nederst. Vi kigger jo ind i en overenskomst, og vi ved ikke, hvor det lander henne, men vores hovedscenarie på den post, det er, at den nok stiger 4%. Hvis vi hopper videre til slide 4, den er jeg personligt lidt vild med. Vi har jo haft en strategi, som afsluttes sidste år, og startede på en ny. Og vi kom faktisk i mål med en meget ambitiøs strategi, og som man kan se på sliden, så er vi jo fra 18 til 21 mere end fordoblet vores basisindtjening. Og vi er også ret optimistiske for resten af i år. Og som man kan se helt til højre, så tror vi også på en pæn stigning til næste år. Og nogle af de ting, vi har haft fat i, det er, at vi har sparet på nogle omkostninger, vi har lukket filialer, vi har lavet en reprisning af en række produkter, og så har vi sådan set over en årrække haft en pæn kundetilgang. Så vi synes, at vi står stærkt på det her tidspunkt med en meget solid indtjening, når vi går ind i måske i en svær periode. Hvis vi hopper videre til side 5. Jamen, så kan vi se resultatet af alle bestræbelserne under den sidste strategi. Vi er simpelthen gået fra en kernekapital på 13 til 17,5%.
alene ved indtjeningen. Og vores kapitalprocent er gået fra knap 18 til over 23. Og hvis vi kigger hen til ultimum, så tror vi måske, at når vi regner det hele med, at vi kommer over 24 på kapitalprocenten, og at den egentlige kernekapital nok ender på omkring 18. Ja, så der er virkelig blevet tjent nogle penge, og det er blevet, hvad skal man sige, materialiseret sig i en meget solid kapitalprocent. Og hvis man kender vores fire nye mål, så er en af dem, det er jo, at vi skal have 20% i kapitalprocent, så vi lægger pænt over. Det kan være, jeg lige må stille et spørgsmål til den slide her, Lars. Med kapitalprocenterne. Altså, sådan hvis man ikke er vant til at kan man sige, kigge på bank og følge de ting, kan du så sådan pege på et af de her nøgletal, der sådan er lidt mere vigtige end de andre, eller hvad for et synes du selv, der sådan fortæller egentlig bedst om det pågældende pengeinstitut styrke, kan man sige? Nu hørte jeg ikke helt, hvad du sagde, men jeg tænker på side 5, vi er. Forbindelse med de her forskellige mål, kan du sige, altså kapitalprocent og kernekapitalprocent og egentlig kernekapitalprocent. Hvis man ikke lige er så velbevandret i bank- og sparkasseberegninger og lignende, er der så et af dem, du peger på, og så sige, at det er sådan set det, der giver sådan det bedste billede af, hvor solidt pengeinstitut måske er? Jamen altså lovgivningen, det er på kapitalprocenten, men altså det egentlige kernekapitalprocent, det er jo den, der viser bare, hvor stærk man er. Men altså hvis man optimerer sin kapitalstruktur, så har man jo nogle kapitalinstrumenter, man har noget tier 1 og noget tier 2, for at give kapitalen. Godt, meget fint, tak. Vi hopper videre til den næste, så. Ja. Det er så vores branchefordeling. Som man kan se, så er vores, skal vi sige, split meget ligelig. Det er cirka 50% til privat og 50% til erhverv. Hvis man skal prøve at pege lidt på erhvervssiden, fast ejendom, der har vi egentlig over de sidste par år set en, hvad skal man sige, fald i vores. Og det er bevidst, hvor vi synes, at marginalerne de er begyndt at blive små, da vi kom ind i coronakrisen. Vi er nu helt nede på 8,3%, og vi er egentlig et sted, hvor vi egentlig tror, man godt kan begynde at øge sin eksponering mod ejendommen, hvis man kan finde noget, der ser solidt ud. Vi har en intern kreditregel på fast ejendom på 13%. Den anden, jeg vil tage fat i, det er bygge og anlæg. Den er steget fra 6 til 7. Og der har vi hen over i år fået et par nogle nye projekter, men ellers så tror vi lige den post, den kommer til at falde ret pænt de næste 2-3 kvartaler, hvor vi har et stort udløb af projekter. Godt. Hvis vi hopper frem til side 7, så har vi så den tredje store eksponering, vi har i vores kreditbog, nemlig landbrug. Vores landbrug, det er karakteriseret med ret meget agerbrug, mest herovre på Sjælland. Så har vi en tredjedel grisproducenter, og vores producenter, de er kendetegnet ved, de har en ret høj selvforsyningsgrad. Og vi har været inde og kigge på, hvor de ligger henne, og hovedparten ligger med en selvforsyningsgrad over 60%. Og så har vi fire producenter ud af par 60, der har en selvforsyningsgrad på under 50%. Og det er dem, vi egentlig holder øje med. Ved sidste regnskab havde vi tre landmænd, som så svage ud, og de er alle sammen blevet handlet i siden da. Og i den grønne kasse er de 20%, det er hovedsageligt mælk. Vi har 18 mælkeproducenter, og de har det rigtig godt. Og hvis man skal tage hele porteføljen af vores landbrug, så er det cirka 200. Langt overvejende del, det er på Sjælland. Og vi har lidt griseproducent over på Fyn, og vi har også lidt bærproducenter derovre. Ja. Vi går videre til
til 8'eren. Jamen det er så vores privat portefølje. Det vi kigger ind i, og det vi allerede har set, det er jo, at vi ser et pænt fald i boligpriser. Ikke helt geografisk ens, men når man tager vores portefølje på ITK, så kan man se, at på den øverste, vi har en større, lidt større andel af fast rente i totalkreditsamarbejdet. Og som kigger på de to, det man kalder risikoudlånsporteføljerne, der har vi en lidt større andel af med afdrag end resten af sektoren. Så vi synes, vi ligger lunt i svinget også på vores private portefølje. Lars, er det sådan et bevidst valg fra jeres side i forhold til de her? Er det noget, I ligesom, kan man sige, har lavet nogle interne regler om i forhold til jeres långivning, eller er det sådan mere, kan man sige, tilfældighed, eller sådan, det lige er faldet ud? Så vi overholder jo alle de der regler, vi skal, og totalkredit har også nogle ret stramme, de er faktisk strammere regler, end tilsyn har. Men jeg tror også, der er noget geografi i det. Vi har jo ikke en ret stor markedsandel inde i hovedstaden, og jeg tror, man er en lille smule mere konservativ, når det kommer ud på landet. Så det, dels så er det jo regelbundet. Vi er faktisk strammet en lille smule i foråret, rådsbeløbende, men ellers tror jeg mig, det er meget geografisk. Godt, meget fint. Vi hopper videre til den næste slide, så. Ja. Jamen altså, det er også nogle informationer, vi har for Totalkredit, det er vores LTV'er. Og som man kan se, det er ikke meget, vi har over 80%, og hvis man tager alt det, vi har over 60%, så er det under 10%. Ja, vi kigger ind i en periode med hvor tingene godt kan se lidt træls ud, men udgangspunktet, det synes vi, at vi er ret stærke. Lad os hoppe til 10'eren. Jamen, her kan vi se historikken i sparekassen, og man kan se, hvis man går hen i venstre side efter krisen, kan man se, at der er sket en hel del med porteføljen. Sparekassen kom ud af krisen ret, hvad skal man sige, med en del blå mærker på ejendomsmarkedet. Og en stor del af Vestjylland, hvad skal man sige, det er jo svært at sælge et hus herude, så de statistiske, hvad skal man sige, beregninger på kunderne, de så ikke godt ud for os. Vi har så arbejdet meget med tingene siden, og har nu en ret solid portefølje med nogle kreditsegmenter, der det egentlig ligner, hvad skal man sige, jeg vil sige den bedste halvdel af sektoren. Yep, hvis vi går til side 11. Vi har prøvet at tage, selvfølgelig anonymiseret, prøvet at tage gruppe 1 og gruppe 2, og så kigge på, hvad det er ledelsesmæssigt skøn. Og vi tog hårdt ved allerede i starten af coronakrisen, og vi har egentlig øget vores ledelsesmæssigt skøn siden. Det er så ikke på corona mere, nu er det på alle mulige andre segmenter. Det er på forsyningskæder, det er på landbrug, det er på privat. Og der hvor vi end, så det er, at vi er egentlig i den her samlingsgruppe, som ligger ret godt med 2% af vores udlån i ledelsesmæssigt skøn, og det svarer til ca. 240 millioner. Ja, vi hopper videre til side 12. Bare lige for at kigge på tilsynsmanden. Sum af store arrangementer, vi ligger på omkring 80, det er faldet lidt. Også hvis man kan tage og i en sammenligning, der ligger vi også relativt lavt i sektoren. På næste linje, udlånsvæksten. Vi har ikke set den vækst, som skal man sige, nogle af vores kolleger har set. Vi ligger ikke i vores markedsområde, det er ikke så meget i produktions Danmark som andre, så vi har ikke set de store den udvikling på erhverv, som andre har. Vi har set en udvikling på omkring 11% vores erhvervsudlån og sted, og så har vi set et fald i privatudlån, hvor vi har
via konverteringen har fået indfriet en del privat kreditter og boliglån. Ja, altså de to sidste er ikke så. Vi ligger rigtigt på ejendomsdisponering, og vi har en temmelig stor og stærk likviditetsportefølje, hvor er næsten det meste af det er simpelthen små indskud fra privater og SMV'er. Så hvis man skal sådan er det op og så sige, hvor står vi henne? Jamen jeg synes, hvis vi har en meget stærk basisindtjening, vi ligger rigtig godt til på kapitaltallene. Vi har adgang til markedet. Det beviste vi med at tage et hybridlån hjem her for nylig. Og vi har en rigtig solid kreditportefølje, så vi er egentlig klar til en krise, og vi ser det måske som en mulighed for at tage markedsandel, hvis det andre strammer op. Så hvis vi kigger lidt på den sidste side her, hvad vi forventer. Jamen, vi forventer helt klart en stigende basisindtjening resten af året. Indfasning af udlån, eller stigende rente på udlån, den kommer for hver måned, kommer nu, og er først færdig i, jeg tror, andet kvartal næste år, med de sidste med prioritetslånene. Og så har vi hver måned, så stiger vores, hvad skal man sige, indtjening også på vores likviditetsportefølje. Vi går ind i januar, så indtjener på vores likviditetsportefølje måske, den krydser nok 200 millioner, og den kommer fra negativ i 2021. Vi tror på neutrale kursreguleringer. Vi har jo lagt store dele af vores portefølje ind i en hold-to-maturity portefølje, hvilket betyder, at der ikke bliver kursreguleret på det. Og så skriver vi meget beskedende nedskrivninger. Vi kan ikke rigtig se noget endnu. Det kommer nok, men selvom det ser ud som, der er stigende konkurser, så er det ikke noget, vi mærker overhovedet. Det var en af ordene, så har vi klart nogle spørgsmål. Meget fint, Lars. Tusind tak for det. Jamen, lad os kaste os over lidt spørgsmål, og hvis der sidder nogen af jer derude, så endelig få dem skrevet ind her i chatten, så tager vi dem løbende. Men der var et spørgsmål lidt omkring, hvilke omkostninger ser du særligt, sådan banker generelt kan blive ramt af, og også, kan man sige, ja, specifikt sådan i de kommende år? Jamen, omkostningerne, det er lønningerne, og det er jo den overenskomst, der skal forhandles nu her i starten af nye år. Det er vel det der vi har nogle andre ting her, hvor vi i den nye strategi investerer i nogle nye kompetencer, men det er lagt ind i de budgetter, vi har. Så det er mest, overenskomsten, der spørger. Meget fint. Og så er der lidt spørgsmål, der centrerer sig lidt omkring, det kan være, at vi lige skal gå tilbage til den her, hvor du også havde de her ejerandel i Møns Bank, i Lollands Bank og i Nordfyns Bank, ja. På jeres slide 2 var det. Og der er en, der spørger dels, sådan, hvad planerne er med de her, og vil det være interessant at sælge de her? Vil det gøre en forskel, hvis I kan fusionere med dem, om I ønsker at sælge? Er der lidt spørgsmål omkring? Jamen altså, vi synes jo, at de tre investeringer, vi har lavet, det er nogle institutter, vi kender. Vi mener, det er gode investeringer, de er veldrevet. Og man selvfølgelig sender man et signal, når man køber op på den måde, som vi gør. Men altså, som vi har sagt før, så har vi ingen intention om at komme med noget bud af nogen art. Altså, vi vil kun reagere, hvis vi bliver inviteret til noget. Men altså, som de så også indikerer på procenterne, så er vi, hvis der sker et eller andet, så er vi jo med ved bordet, kan man sige. Meget fint. Vi har ingen overvejelse om at sælge nogen af posten. Godt. Og der er en, der spørger i forbindelse med det, om det kan være en hurtig måde måske at kunne forbedre sin solvens på, hvis det bliver nødvendigt. Jeg mener, altså når man har sådan nogle, hvad hedder det, forskellige ejerandel, de vægter vel relativt tungt i jeres samlede... Altså, det er selvfølgelig en... skulle det ikke... Den situation komme, som jeg ikke tror kommer, at vi vil komme i kapitalmangel,
det kan man se på tallene, det er vi ikke, jamen så kunne det selvfølgelig hjælpe, hvis vi afdisponerer de aktier. Yes, godt. Der er en, der spørger lidt også om sådan opkøb af egne aktier i forhold til, er der nogle tanker på den del? Ja, altså vi har jo, hvad skal man sige, vi ligger pænt over vores måltal på kapital, og vi har også skrevet i vores tredjekvartalsregnskab, at betydelsen kommer til at forholde sig til, hvilken udlåning vi skal gøre. Og det som vi skriver, det er jo, at vi vil gerne sikre en stabil udbytteprocent. Og 6 kroner er jo godt bud. Og så er det jo være oplagt at overveje et opkøb aktier i markedet som en oven på det. Så det er de overvejelser, vi har. Meget fint. Og du var også lige kort inde på det, Lars, men jeg synes, det kunne være interessant lige at høre omkring det, netop det her med, at du fortalte, at I lige havde været ude og fonde jer her for nylig på sådan et hybrid kernekapital. Lån. Altså, hvordan er markedet for det i øjeblikket, og hvordan blev det sådan taget imod? Jamen altså, vi havde et udløb på 50 millioner, og så har vi et større udløb i foråret. Og så vil vi gerne tage lidt af det i foråret med nu. Og jamen altså, vi havde ikke problemer med at afsætte. Vi havde egentlig planlagt, at vi ville tage lidt mindre. Men der var pænt bit til cover. Jeg tror, det var et efterspørgsel på næsten 250 millioner, og hvor vi så valgte at tage 175. Så vi har i hvert fald ikke problem med at gå i markedet. Meget fint. Et spørgsmål, som også har gået igen lidt tidligere ved nogle af de andre præsentationer, det er i forhold til det her med, man kan sige, netto-renteindtægterne, som vi jo har set gå op, og det har formentlig været de fleste steder en effekt af de negative renter, der har slået fuldt igennem her i løbet af den sidste del af 2022. Har I været ude på baggrund af sådan de nye rentestigninger, eller det nye renteniveau, og lave nogle, altså annoncere nogle rentestigninger over for jeres kunder, og hvornår vil vi sådan begynde at se, at de bliver indfaset, og vi kunne se dem sådan i jeres tal? Jamen, vi varslede i starten af november, varslede vi en stigning på udlånsrenterne. Der slog vi to sammen. Og det var 1,35. Der har vi taget indlånet, det mest indlånet forrige gang. Og der er på hovedparten af det udlån, der er der en varsling på en måned. Og den længste varsling, det er på prioritetslånene, det er 6 måneder. Og det er cirka 10% af udlånet, der er 6 måneders varsling på. Så det bliver faset ind hen over et halvår her. Ja. Så har vi også, vi har vel cirka 10% af det samlede udlån, altså omkring 20% af erhvervsudlån, det er på Kyber, og det kommer så automatisk. Det kommer tidligere. Godt. Og jeg tænker sådan lidt et sidste spørgsmål til dig, Lars, her, som jo også har været med i sektoren en del år, og har også, var også med hen over finanskrisen, og har set den sådan på tætteste hold. Hvis du sådan skulle drage sådan af de erfaringer, du har haft henover det, og sådan hvordan du ser situationen i dag. Altså, er der nogle ting sådan at være bekymret for i dag, eller ser du det som en anden situation end dengang? Jamen, helt klart. Altså, der er simpelthen så mange faktorer, der er markant anderledes. Altså, for det første, så manglede sektoren likviditet dengang. Det gør sektoren ikke nu. Hele sektoren er meget velkapitaliseret. Vi kan se, at vi, og hvis man kigger på de offentlige finanser, de er meget stærke, så der kan, hvis man kommer længere ind i 23, og der er behov for en finanspolitisk stimuli, så har vi råd til det. Jeg synes også, at husholdningerne, de er velkonsolideret, og det tror jeg egentlig også virksomheden er, altså det vi kigger ind i hvert fald. Altså, jeg er jo ret imponeret over den omstillingsparathed, der var blandt virksomheder under coronaen. Så jeg tror egentlig, vi står et helt andet sted. Og selvfølgelig vil der være nogen, der ender i en ulykkelig situation, men det bliver slet ikke som sidste gang. Overhovedet ikke. Det tror jeg ikke. Altså, så også kan vi faktisk se, at
likviditeten den er steget lidt, og det betyder, det må allerede lige betyde, at nogen sparer penge op. Og så jeg var til et arrangement i mandags, hvor var en af de betydende spillere fra detailhandlen også var med. Og de indsigter, han havde, det var, at altså, den kur, en forbruger kigger ind i fra 2021 til nu, den er steget 15,7%. Men det, de kan se på de deres data, det er, at forbrugerens køb af dagligvarer er steget 5%. Og det vil sige, at 2/3 af den inflation, der er på fødevarer, den er egentlig mitigeret via at forbrugeren har skiftet, substitueret over til andre varer, øget discount, private label og almindelige tilbudsjagt. Så husholdene, de er ved at indrette sig, og de finder løsninger. Meget fint, spændende betragtning. Meget, meget anden situation. Ja, spændende. Vi slutter af her med jeres præsentation. Lars, tusind tak for at stille op her i dag og til Sparkassen Sjælland Fyn. Og tak for nogle gode spørgsmål.